sweeper det, du synes, det skal sweepes deroppe. Jeg er klar. Godt, fremad. Ja. Ikke hurtigt end det. Nej. Godt, gutter. Støt! Langs muren venstre. Gå i dækning der. Om bag mig. Så jeg skal være tæt, så jeg ind i dækning. Hvor langt er han nede, Bolle? Cirka 10 meter. Vil du have mig frem og støt? Vil du have mig frem og støt, så siger du bare til. Har det! Træk lidt ud på muren, når han springer. Træk lidt væk på muren. Han er nede, ikke også? Jo, træk lidt ud af, hvis du falder sammen. Har du sweeperen fremme? Ja. Det er hurtigt sweep derude. Det er modsat. Det er nok gutter! Søg dækning, gutter. Okay, Bolle, træk lidt ud. Ja, fint. Når I hører braget, gutter, så søger I ud og støtter vores indtræk. Fik du det, Murray? Når der er spræng, så støtter vores indtræk. Det var en idé, det der. Yep, hold. Jeg støtter bare på bagpå. Yes. Kom, du søger fremad. Ja. Jeg er lige rundt her. Og der er meget bedre. Ja, du søger bagerst. Jeg er 3, jeg laver indbruddet. Nej, meget let. Når du når frem til kampement her. Tor. Ja, kan vi lave indbrud her? Kan vi komme ind? Eller skal der sweepes ind? Godt, kom ind. Ja, vi kommer ind. Godt, kom ind, men der er ikke noget at se der. Hvad siger du? Der er ikke noget at se derinde, der er stedet endnu. Har det. Se. I må gerne lægge noget ild ud højere i hegnet derude. Ja, nu er vi frem på det, eller hvad? Der er hul her. Der er ild i det. Der er hul her. Ja, bare gør det. Husk at hætterne af. Hvorhen af, siger vi støt. Bare mod herovre. Husk at hætte. Kom ind. Kan vi komme ind? Nej, Kan vi godt. der kommer en 7-bank, 6-bank. Ja. Og Thor, klar til at slutte på. Hold du på tredje mand. Er I klar? Ja. Thor med. Hold, slut på. Godt arbejde det her. Jeg har lagt nogle mursten op i indgangen der. Hvad siger du? Jeg har lagt nogle mursten op i indgangen. Vi kan også gå den anden vej ud der, hvis du vil. Smid ud her. Du har det derovre på. Ja, har det.
3, modtaget. Bare skyder lige lidt, så hopper jeg ud og ser. Hvem er der ikke? Vi holder lige med min støtte, medmindre du skal bruge den til at få en over på modtaget side. Modtaget. Kom her op. Ja, har det. Er det fri derhen? Ja! Jamen, jeg kommer ud! Godt arbejde. Holm, jeg skal dig til at smide frem til døren derovre. Ja. Kan du lige lave en firkant der, så vi kan sidde og sætte vores folk her? Ja. Jeg kigger ud til den store spor, der kommer derovre. Der ligger der en eller anden grøn fisk på jorden og spærrer noget. Det ligner sgu lidt med lakser. Ja. Jeg tager lige lidt vand hurtigt. MC! Jeg står op. Nu, så vi ikke... Ja, Jeg står op her. ja, det er fint. Ja, godt arbejde. Ja! Må sidde. Jeg skal have en mand med herop. Sikring højre. Sikring den vej. Tag til indgangen. Har du 6 spang med? 6 spang med? Ja, 6 spang med. Ja. Får MC op nu også? Ja. Vi er klar til det. Gentag! Næste er ikke taget. Nummer 2 er ikke taget. Jeg er klar med 6 spang. Jeg støder ikke sammen med Pau. Så der er sikring på det yderste rum der. Har du kastet? Nej, jeg kan godt kaste. Jeg kaster. Vi kaster 6 bånd! Jeg er ikke ud til at være noget. Godt. Jorden er hård. Ja. Kom ind. Hvad? Du kommer ind. Ja, modtaget. De andre skyder frem. Det er noget løgn. Så slutter Hold vi lidt det. ned. Hvad er det der? Hvad har vi, gutter? Vi har en lille tunnel. En tunnel. Okay, hold sikring. Hold sikring. Rigtig godt det der, gutter. Rigtig godt. Ud. Jeg går ud igen. 5. Inden compoundet jeg er i nu. I det sidste, jeg har renset, har jeg fundet en tunnel. Nej, sgu ikke. Fedt nok. Nej, det er ikke brugt for nylig, der er kommet henover. Ja. Men det er tunnel, ikke? Jo. Jeg kommer ned i, så finer det. Men Det skal nok være en opbevaringsrum rundt dernede. Jeg har en tisse nogle steder. Vi fandt ammunition, der er alt dernede. der er fuld udslag til søren. Har det. 4 kilo noget. Hvad? Det kan begynde at problem. Det kan betyde. Men er der en af jer, der har lygter eller noget med? Kan du sætte den der? Ja, jeg handler om det. Super! Super! Sæt den der, så kig ind med lommelygten. Jeg tror ikke, der ligger nogen dernede. Jeg har cyklet rundt omkring. Jeg har cyklet rundt omkring her, men der er noget, der giver udslag ind under det. Ja, vi har noget skorsten, svart. Lukket til venstre. Lukket til venstre. Hvad er der? Hvor langt er det? Til højre. Det er noget, prøv at se, du kan se.
Det er faktisk en laser. Der er også tagranden. Har det det, der giver udslag? Ja. Kan du... Skal jeg prøve at gå... Du kan godt prøve at komme ned og kigge med, den ser lukket ud. Ja. Og den er lukket, og det der giver udslag, det er tagranden. Okay, den er lukket lidt længere ind i begge sider, kan du se. Det er godt. Ja. Hold. Ja. Søg frem til modtaget. I er ved compoundet, vi har brugt ind i. Nu der mangler magasiner. Altid. Jeg har her. Nu der har brugt det. Ikke nu. Giv mig det. Hvad var du magasiner? En. Kan vi eventuelt smide 2 LMG-skytter op på den der? Prøv at se. Og så kan støtte videre frem. ikke søgt frem her. Det er det, jeg er i gang med. 3. Ja. Du sætter også en rum ind i det der. Ja. Hold. Sådan er der plads. Ligger der. Kim. Ja. For en i stilling der er bare til holdtækking ud. Yep. Skal jeg derovre? Skal jeg derhen? Du skal frem mod døren her. Bare glem, hvad alle de andre siger. Okay, det er jo... Store udslag. Prøv lige hold den her. Træk væk, kom Tryk bagud, gutter. Tryk Ja, bagud. træk væk. Bagud, hold. Ja. Kom herover. Så søger vi den her vej frem. 5. Hold. Ja. Det er han ser bag om dig. Ja. Sidste rum er der en tunnel i. Nej, næste. Den er lukket. Over i venstre hjørne. MC, den er lukket. Hvad? Den er lukket begge ender. Okay, det har vi været med. Det var fordi der er udslag top af den her ned. Skal vi ikke smide en skytte op på den der, så vi støtte videre frem? Jo. Super. Og der er plads til en LMG, sgu det herfra. Godt. Ja, bird op. Eller... Ja, det er det også okay. Tore, pause, stik frem og tag lidt rum. Tag den vej der. Højre, højre. Der er blevet smidt. Jeg sender 2 mand op og tager den der bøv. Jeg ved ikke, hvad det der er. Jeg ved ikke, hvad jeg kan fjerne af det. Spor, det går der. Der er svibet. Ja, spor. Over til MC. Spor der. Ja, sikkert. Det er døren, der gør det. Det går bare. Det er døren, der går i, tror jeg. Der ligger ikke noget her i midten, så det går bare lidt mere frem på det der. Skal lige have den der i. Ja. 6 bang! 6 bang! Ja, fint. Pisse hårdt, men okay. Det stinker at se her. Det er indtil han finder en idé første gang ind i sådan en compound her, så skal han nok komme op og køre. Hold nu. Der har været en rådsel over. Hvad med det der hold? Ja. Bolle? Ja. Skal jeg hjælpe så siger jeg bare til. Jo, støt op. Jo, hvis han er, hvis han kan være snart. Der er ikke noget. Ellers så kan vi sagtens selv gøre det. Heroppe, hvor vi er nået til nu. Hold. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad det der er. Jeg er gået helt ud. Nej, ikke. Vi skal have nogen til at kigge på de to der så. Der kan ligge nogle skytter heroppe. Kom på den. Hvad for noget? Der kan ligge nogle skytter op på det der. Ja. Bare gå i gang. Tore, han er herinde. Nej, nu vej ud. Jo, den går ud derhen. Okay. Den går ud en gang der.
Østerbro-folk. Det var til Østerbro Fælles til at komme op. Ja. Det er bare til, når der er plads, jeg kan komme op og hjælpe med at sikre. Ja, du kan få min plads lige om lidt. Der er bedre heromme. Jeg har det. God melding. Jeg går herom. Ja. Gør det. Der er frit. Jeg har forsvibt det her op til Murray. Så det spiller det en maks million. Ja. Godt. Første gruppe. Slut op til væggen her. Sidder frem ind igennem den første spil. Selvfølgelig. Kom over bag dig. Jeg ligger nede for en granat heroppe. Overtaget. Hvorhen? Det er bare sletten. Jeg ved ikke, om det er noget, vi har kastet. Nej, det er fint. Gør ikke noget. Så... Bolle? Bolle? Der er slibet det tag, og så er der en her, man kan komme i sådan en lille rum og sidde også op på taget. Godt. Ja, og her også. Det kunne være fantastisk. Sæt dig ned på noget land. Jeg kommer ned og sætter mig så lige 2 sekunder siden. Man kan også gå derom og sidde. Jeg kaster en eller anden bump lige deromme. Så helt den firkast der foran er slibet også. Så vil vi tage imod den her bare lige, så kommer jeg nemlig ned. Ja. Ingen har du rørt. Godt. Lækkert. Begge tagene er smidt plus den lille kirke den anden. Begge tagene er smidt plus den lille kirke den anden. Sjøren. Taget her lige fremme med en infanterist i, så kan de støtte stort set resten af det mål her. Op på taget, så kan de se ned i compound. Ja, jeg får 2 år bort, jeg selv. Ser du? 2 år. Har vi 2 ender? Er han over på den anden side stadigvæk, eller hvad?